Velkommen til en lille tutorial i, hvordan du kan få highlightet dine ikoner i docken. Det vil sige, det er ikke selve ikonerne i docken, det er hvis du har nogle stacks og ser dem i grid view, så kan det være ret generende, at man ikke kan tydeligt se, hvor er musen hen og hvad er det for et ikon, man bevæger sig ovenpå. Men der er et lille tweak, man kan eksekvere for at få highlightet lige præcis det ikon, som man nu engang er ovenpå. Og det vil jeg forklare nu. Det er meget, meget enkelt. Når man kigger ned i docken, så har man typisk nogle forskellige stacks her på højre siden af den stiplede linje. Det kan være applications, det kan være filfolder osv. Når du vælger for eksempel applications, klikker på den og har den i grid view og fører musen omkring, så kan du se en mus, men du kan ikke umiddelbart se tydeligt markeret, hvad er det for et ikon, du peger på. Det samme gør sig gældende på en filstack for eksempel. Du kan ikke umiddelbart se det, og det kunne være rart, hvis man kunne. Lad os hurtigt kigge på, hvordan man kan eksekvere den her lille tweak, sådan at man tydeligt kan se, hvad det er for et ikon, man har highlightet. For at kunne benytte den her tweak, så skal du have administratorrettigheder over maskinen. Det går vi ud fra, at du har. Så starter du din terminal. I terminalen skriver du følgende: default mellemrum write mellemrum com.apple.doc mellemrum mouse over hilite for highlight stack mellemrum boolean mellemrum yes med store bogstaver, og trykker enter. Det tager kun et øjeblik. Så skal vi genstarte doc-applikationen, for at den har taget imod ændringerne. Det gør vi ved at skrive kill all ud i et, og så doc med stort D. Det kan nogle gange godt lige tage et par sekunder, men vi prøver nu. Sådan, det gik hurtigt. Vi har nu indtastet den her lille tweak i terminalen, og lad os så se det endelige resultat. Vi prøver at gå tilbage til for eksempel applications stacken og klikke, føre musen op, og med det samme kan vi se en tydelig markering af, hvor vi bevæger musen hen. Det samme gør sig selvfølgelig gældende for fillister og netværksdrev og lignende. Det er meget, meget tydeligt, hvor man bevæger sig hen. Det var alt for nu. Din stack er tydeligt markeret med, hvor du klikker hen. Skulle du have lyst til at slå det fra igen, så kører du nøjagtigt den samme kommando, men i stedet for at skrive yes, så skriver du no, og husk at lave en kill all på docken. Det var alt for nu. Tak fordi du kiggede med. God fornøjelse.